Hvad laver du, mand? Jeg har den med ham. Der er ikke masser af kort. Nu lægger jeg dørkring. Jeg går hen til, jeg skal komme på. Hvor skal vi hen nu? Nej, gang. Film med mig. Er jeg på? Filmer den. Filmer den. Så, nu kommer der et sted. Ja, hvor vi glæder os. Ja, den er god der. Det var også lidt stor, ikke? Jo, det var en stor en, den der. Man kunne mærke det nu. Ja. Det gjorde du også i går. Nej, det gjorde det ikke. Vi kunne mærke suset hernede.